den verden, jeg lever i. Mit land, min by. Men jeg forstår ikke, hvorfor folk behandler jorden som en skraldspand. Og dyrene som skydeskive. Skrald ud over det hele. Plastik over alt. Vi må passe bedre på vores jord. Ellers er vores dag talt. Vi må snakke om det. Vi må kigge på det. Folk må forstå det. Alle må tænke på det. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Jeg elsker den verden, jeg lever i. Mit land, min by. Men jeg synes, det er sundt for dyrene, at vi bestemmer, at de skal dø. Dyrene forsøger jo bare at sejle sin egen sø. Vi bliver ved at slå dem ihjel, og isen den er ved at tø. Vi må snakke om det. Vi må kigge på det. Folk må forstå det. Alle må tænke på det. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Folk må forstå det. Alle må tænke på det. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Kom nu, kom nu. Hvorfor kan folk ikke bare opføre sig ordentligt? Ja, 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 ja. Hvornår må man så gå ind til? Ja, det ved jeg ikke. Anna, hvornår må man så gå ind til? Ude, hvor du sidder.